Christina, I har plads til det hele. Det er dejligt, fordi jeg har så meget kærlighed. Og det er derfor, I har fået flere børn. Og I dyr. I elsker også dyr. I har masser af dyr. I elsker dyr. I har... I har marsvin. Nej, det har vi ikke. I har hunde. I elsker alt, der lever. I elsker livet. Og derfor elsker jeg det. Fordi I elsker og elsker. Og vi elsker jer. Der er meget kærlighed her i dag. Er der ikke meget kærlighed her i dag? Jo! Og det er derfor, vi er her. Fordi der er kærlighed. Elsker vi ikke hinanden? Elsker vi ikke livet? Hader vi ikke krig? Hvorfor er vi her så? Fordi vi elsker, fordi vi kan lide at elskes. Der er ikke andet der. Vi elsker. Og jeg ved godt, der har været forbehold og sådan noget. Det er meget flættet og bollerum og sådan noget. Og jeg vil gerne være den første, der går ind i bollerummet. Det vil jeg godt. Jeg vil godt starte med at gå i bollerummet, og så må I selv bestemme, hvem der kommer ind. Det er meget kontroversielt, men jeg synes, det er fedt, og det er fordi, vi elsker. Vi elsker det. Og derfor vil jeg gerne sige rigtig, rigtig hjertelig tillykke med jeres bryllup. Og hjertelig tillykke med det også i, at nu er blevet rigtig gamle. Du er blevet 70, og du er blevet 40. Og det er fedt. Det er fedt. Og derfor elsker jeg. Og derfor vil jeg gerne elske mere. Og så synes jeg, at vi skal rejse os op og sige rigtig, rigtig. Og det er måske, det virker lidt borgerligt. Det er borgerligt. Trefoldigt. Det skal man ikke rejse op. Rigtig, rigtig borgerligt. Og de to, og jeg ved godt, det er fødselarer. Skal vi sige, er det sådan en 3 hurtige og 3 lange? Gør vi? Wow! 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 Ja, de længe leve! Skål! Skål! Tillykke! Og så skal vi være sammen. Så vil jeg godt overtage den lige derefter og sige, at nu er kaffen klar. Tak skal I have. Ja, kaffen er klar heroppe. Og der er lidt kage, og selvom der står noget sjovt på kagen, så passer det ikke det der på, forhåbentlig. Billigt. Ligevel. Tak, Erik. Vi skulle være ganske lille mennesker. Og så er der lidt af de lidt stærkere varer sat frem herover og følge endelig fri til at gå ombord. Kan du bedre lige, når du snakker? Så er der ligesom kaffe. Og så kagesmeden har lavet en kage. Og så er der lidt spiritus og noget. Det er de der spil. Velkommen. Ja, tak. Hvad så, Mike Trent? Giver du ikke lige